Esbjerg skal kommunen i lighed med alle landets andre kommuner modtage og integrere et vist antal flygtninge. For Esbjerg er tallet helt præcist 411 flygtninge i år. Et tal, som på grund af en enkelt syrisk flygtning har vist sig at vokse betydeligt. Manden har nemlig fået familiesammenføring med i alt 17 af sine børn og en af sine 3 koner. På den måde blev en flygtning til en stor familie. Og det er en familiesammenføring, der vækker opsigt. Syriske Daham Hamoud Hassan kom for 2 år siden som flygtning til Danmark. Nu har han fået familiesammenføring. Han har foreløbig 8 af sine børn i Danmark, men har fået familiesammenføring med 17 børn. I alt har han 20 børn med sine 3 koner. 3 af børnene blev afvist på grund af for høj alder, og kun 1 kone måtte familiesammenføres. هناك بسوريا مسموح ل 92 زوجة. إنه عند الشباب اخترت هاي المرأة والتنتين البقايا تركتهم. اختاريت المرأة مشان أولادي لأنها هاي تقوم بأولادي أقوى شيء يعني. Familien, der bor på en nedlagt skole i Ribe, er lidt af en mundfuld for Esbjerg Kommune. Det er klart, at det giver lidt andre udfordringer på den måde, at vi skal have nogen i dagpleje, og vi skal måske have en modtageklasse yderligere osv. osv. Økonomisk bliver kommunerne nemlig ikke kompenseret for alle integrationsudgifterne til familiesammenførte, for eksempel skole og institution. Det mener for eksempel Jammerbugs borgmester bør ske. Jeg må sige, at den situation, vi er vidner til her, den er jo helt ekstrem, ikke også? Og den kan jo give det resultat, at man virkelig får et underskud på kontoen omkring integration, så det bør man jo kunne kompenseres for. Og på Christiansborg vækker sagen opsigt. Jeg tror, det ville være bedre for en mand med 3 koner og så mange børn at få hjælp i nærområderne i stedet for i Danmark. Jamen, jeg synes jo, det er helt grotesk, og set i det lys er jeg jo også rigtig glad for, at vi jo har gennemført de nok mest omfattende stramninger nogensinde i Danmarks historien. De seneste par år har kun en håndfuld familiesammenføringer dog været så store. Det er vel ikke det største problem. Det er et stort problem, fordi det her det er jo et ekstremt tilfælde, men der er jo masser af folk, der bliver familiesammenført til Danmark i løbet af året, også mindre familier, og samlet set så er det jo en meget, meget stor byrde, kulturelt og økonomisk for det danske samfund. I Syrien levede Daham Hamoud Hassan som husmand af lidt jord og dyr. شو بتظن انت انه الحكومه الدنماركيه رح تدفع لك الك كل 17 ولد لمرتك؟ والله حاليا ما دفعوا لي يعني عايش عيشه ضعيفه جدا يعني. العيشه يعني تعبانه. Han mangler endnu at få råd til at betale for rejsen for de 9 børn flere, så han får alle 17 til Danmark. I de økonomiske forhandlinger, som er i gang lige nu mellem kommunernes landsforening og regeringen, der kæmper kommunerne for at få flere penge netop til flygtningeområdet.